er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Og vi har jo altså gang i en rigtig vinder onsdag. Lidt tidligere på morgenen havde vi besøg af vinderen af Svendborg Kommunes kulturpris. Og nu er Søren fået besøg her ved morgenbordet af vinderen af Svendborg Kommunes ungdomstalentpris. Det er dig, Benjamin Hengeberg. Godmorgen og velkommen til. Tak. Og lad mig starte med at sige, det kom måske ikke sådan helt uventet, for det var tredje gang, du var nomineret i år. Ja, det var det. Tredje gang er lønnens gang. Det er det. Men hvordan var det? Fordi, altså, må man skrive en tale inden? Altså, fordi, er det ikke også noget, at de kan jinxe lidt, hvis man... Jo, det er det jo, og det, man skal også huske på, det er jo ikke en Oscar-nominering, så det er jo heller ikke... man kan ikke bygge det så højt op. Hvis jeg skrev en tale, så er det blevet vildt skuffet, hvis jeg tabte. Ja. Eller tabte, hvis jeg ikke vandt. Så jeg havde ikke skrevet en tale. Og jeg blev super overrasket, da jeg vandt. Historien er jo, at hvor mange måske starter, når de er sådan pur unge i musikkens verden, så kom du egentlig ret sent i gang, ikke? Ja, det gjorde jeg. Altså, jeg havde spillet en smule trommesæt, da jeg var lille og sådan noget, men jeg kom aldrig rigtig videre med det. Det var først, da jeg var 17, at jeg kom ned og begyndte at lære rigtig musik i Peter Mosgarden. Og det er meget sent i forhold til de fleste, som bliver til noget i hvert fald. Du er ikke den første, der fortæller mig om at komme til Peter Mosgarden, når der sker noget både socialt, men jo også sådan, altså rent musisk. Hvad er det sted kan? Jamen, altså det er svært at sætte ord på, fordi Peter Mosgarden kan rigtig mange ting. Men en af de ting, de kan, det er, som jeg har snakket om før, at de har... Fra dag 1, når man kommer derned, så har de forventninger til en. Ja. Og så har de skyhøje ambitioner for alle, der kommer. Altså baseret på ens niveau. Ja. Så man føler hele tiden, at man er rigtig, rigtig, rigtig god, når man er dernede. Men man føler også hele tiden, at man kan blive meget bedre. Så det handler simpelthen om, at der bliver stillet krav op, og folk har en forventning til dem, ja, der. Og det betyder... Det betyder alverden, når man gerne vil udvikle sig. Men så er der vel også det her med det forpligtende fællesskab, ikke? Jo, altså, det var jo, jeg har gået igennem folkeskolen på sådan en meget sløset måde, vil jeg sige. Og jeg gik også lige i gymnasiet, og der havde jeg 80% fravær, da jeg blev smidt ud. Så det der med at dukke op hver gang, det var ikke noget, jeg var vant til. Men nede i Peter Mosgarden, der var der jo lige pludselig, hvis jeg ikke dukkede op til en prøve, så stod der jo 30 mennesker, altså, kunne ikke spille, fordi jeg ikke var der. Så man havde lige pludselig forpligtelser over for sine venner og sine kollegaer. Ja. Vi skal tale meget mere om den rejse, du har været på, fordi det er til at sige januar 6 år kun, du har været i gang. Og jo altså nu vinder af Svendborg Kommunes ungdomstalentpris. Og så skal vi også tale lidt om dit arbejde, fordi det er egentlig ret sjovt, at du nu sidder i virkeligheden og instruerer nogle af dem, der er på det niveau, du måske selv var på for ganske få år siden. Men en dag, følger du med i nogle af de mange julekalender, der er i tv? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Ikke fordi jeg ikke vil, men jeg tror ikke, jeg har haft en dag fri nu i december, så det er ikke helt rigtigt, men jeg har lavet rigtig meget, så meget jeg kunne, så jeg har ikke rigtig set noget fjernsyn. Så kan du få lov at høre noget af DR1's julekalender, her nemlig musikken derfra, det er Mads Langer med Tag mig med. Godmorgen. Vi har vandret. Jeg besøger her i studiet af vinderne af Svendborg Kommunes Ungdomstalentpris 2018. Det er Benjamin Hengeberg. Og som jeg talte om før, jamen, så gik du sådan for alvor i gang med at dyrke musikken som 17-årig. Og i dag som 23-årig. Lever du af det? Det er jo imponerende. Ja, det synes jeg også selv. det er en mega fed følelse. Og jeg arbejder jo faktisk med det menneske, jeg var dengang. Jeg arbejder med mennesker, der har det på samme måde, og er på samme måde, som jeg var fra 5 år siden. Du har fået arbejde i Nyborg som underviser og dirigent ved Danehof Garden, som er en garde her. Ja, og det er jo altså det er en garde, ligesom Peter Mosgarden, som folk kender fra Svendborg. Ja, som jeg siger, det er helt fantastisk. Men nu, hvordan er det at se, fordi jeg skulle sige, dem, du arbejder med, de er vel på det stadie, du selv var på for ganske få år siden? Ikke? Det er de lige præcis. Der er selvfølgelig nogen, der er yngre, men mange af de elever, jeg har på Slagsøj, og også nogle af dem, der er på fløjte, de har cirka samme niveau, som jeg havde. Og nogle af dem har samme ambitioner. Men gør det så, at du kan hjælpe dem bedre, fordi det er så
kort tid siden. Du kan faktisk huske, hvordan det var. Ja, det tror jeg da i hvert fald, det gør. Nu har jeg jo ikke prøvet, at det er 20 år siden endnu. Men jeg tror, det hjælper helt sikkert, at jeg ved lige, hvad... Synes jeg selv nogle gange. Så ved jeg lige, hvad de har brug for. Og hvordan det lige er, de tænker. Fordi... Altså, jeg tænker nærmest stadigvæk selv sådan. Altså. Men prøv, der er jo rigtig mange unge drenge og piger også, der lytter med her til morgen, som jo også styrker musik, men som jo drømmer om at nå så langt. Og der må vi også være ærlige at sige, altså, det er jo ikke sådan, man kommer sovende til, vel? Nej, det er det ikke. Min lærer sagde på et tidspunkt, det her hænger fast, at for at blive professionel musiker, så skal der 10% talent til og 90% hårdt arbejde. Ja. Og selvfølgelig er det vigtigt at have talent, men det hårde arbejde, det er 9 gange vigtigere. Men det er det, du for alvor sat dig for. Nu skal det altså være. Nu vil jeg blive god til at slå på de der tønder. Ja. Hvor meget øvede du så? Jamen, altså det var mellem 6 og 8 timer om dagen nede i Peter Mosgarden. Altså hver dag, eller? Hver dag, ja. Altså jeg havde selvfølgelig pauser, men en pausedag betød, at jeg kun øvede 3-4 timer i stedet for. Jeg tror, i det år der, hvor jeg virkelig begyndte at øve mig og gerne ville videre på MGK, der øvede jeg mig altså 355 dage på det år, måske. Så det er ikke sådan, du er kommet sovende til at få Svendborg Kommunes ungdomstalentpris. Det har været hårdt arbejde for en stor del af det også. Helt bestemt, ja. Og lige skal vi så tale lidt mere om, hvad kan man bruge sådan en pris til? Men inden da er der mere end god morgenmusik, for nu er klokken blevet 17 minutter over 9. Her er L. King og Shane. Jeg besøger her i studiet af vinderen af Svendborg Kommunes Ungdomstalentpris 2018. Jeg er rigtig glad for at kunne byde velkommen til Benjamin Hengebjerg. Og som vi har talt om et par gange før, så er det jo altså sådan en lynraketkarriere, ikke? Altså det var ikke som man hører tit fra folk, sådan 5-6 år begynder de med deres interesse. Det var som 17 år, at du for alvor tog trommetyren ved håndene. Nu er du så vundet Ungdomstalentprisen. Hvad betyder det, udover at du selvfølgelig er meget stolt og glad? Jamen det er også en stor anerkendelse. Altså det betyder noget i forhold til at hvis der er nogen, der går ind og googler Benjamin Hengebjerg, så finder de jo en video af mig, der har vundet en pris for at være musiker. Og det betyder jo synes jeg selv, det betyder en del for karrieren også. Det er jo sådan, man bygger kendskaber uden at lære folk at kende, ikke? Altså. Men er det også noget med, at i den danske musikbranche, der er det måske ikke så velset, som det er i udlandet, at sige, hey, der er noget, jeg er god til, jeg kan det her? Det er fuldstændig rigtigt. Det kan være rigtigt, altså det er en stor dyd at være ydmyg. Især i musik, fordi det er en meget lille verden. Men samtidig så skal man også slå på trummen for sig selv, fordi ellers får man ikke nogen job i hovedet. Nej, det skal man lige præcis. Man bliver jo nødt til at vise, at man er god. I hvert fald, hvis man ikke siger det. Men altså, jeg har jo altid godt kunne tænke mig at kunne sige, at jeg var god. Det må man bare ikke. Så det er en krukke, som er okay at hive frem, den der hedder, nogen andre har sagt, jeg er god. Ja, lige præcis. Det er rigtig fedt at kunne det. Så det er i virkeligheden det, du kan bruge altså den her anerkendelse med ungdomstalentprisen til, ligesom uden at skulle sige, se hvad jeg kan, ja. Og kunne sige, jamen, altså, prøv at høre, det er ikke bare for sjovt det her. Nej, det er ikke at blære sig, når det er andre, der har sagt det, og det er fedt. Jeg får ikke lige ked af, at tiden den løber altså hurtigt fra os, men her til sidst, hvor går vejen så hen nu? Jamen, altså det er et godt spørgsmål, men til at starte med, så skal jeg jo færdiggøre min bachelor inde på Musikkonservatoriet næste år. Og efter det, altså det kunne blive hvad som helst, håber jeg, for ja. Jeg tror ikke, der er noget musik lige nu, jeg ikke elsker. Så det vil sige, altså alt fra et symfoniorkester til at være spille musicals og det hele? Ja, fuldstændig. Til at, altså, spille i et rockband. Benjamin, igen rigtig hjertelig tillykke. Det er altså en flot anerkendelse. Vinder af Svendborg Kommunes Ungdomstalentpris 2018. Tak, tak. Tillykke med det, og så rigtig hjertelig held og lykke fremover. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.